Hejsa, nu skal vi i gang med at kigge på pligtetikken. Så til næste lektion, der skal du scrolle ned her, eller inden næste lektion selvfølgelig, skal du scrolle ned her, til du når det, der hedder teologisk pligtetik. Og der er det en god idé at se den her film først. Så bliver det meget nemmere at læse den tekst her. Så trykker I på lektion, det er teologisk pligtetik, og så dukker den op. Der var den. Og det er ligesom det I gjorde med basis til lykkeetikken. Det er simpelthen bare nogle spørgsmål. Ja. Noget andet I også skal gøre, det er, at I skal lige finde den barmhjertige samaritaner frem. Og så den skal I bruge heroppe, så kan I se her. Det stykke her. Så I skal bruge jeres noter fra den, ikke? Men igen på samme måde, jeg har hjulpet jer rigtig meget. Jeg har skrevet, hvad det er for noget, hvor svarene er og sådan ting, ikke? Så skal jeg læse nogle tekster fra det nye testamente, som er rigtig vigtige for at forstå den teologiske pligtetik. Og der kan jeg se, at teksterne ligger her, ikke? Yes. Læs dem grundigt. Her var lignelsen om barmhjertige, som du har noter til, ikke? Kig på fjendekærligheden. Kig på det største bud og den gyldne regel, ikke? Den gyldne regel er super central. Men du må have rigtig god fornøjelse, og så ses vi lige om lidt.